Ar på min højre fod er fra et motorcykelstyrt i Norge, hvor jeg knuste hele min fod. På benene har jeg flere ar, som minder mig om liv med masser af slag. På venstre lår er der ar efter en hudtransplantation til min arm. Den arm knuste jeg i et styrt som 17-årig. Jeg blev skåret op i hovedet med en flaske, og derfor har jeg dybe ar på højre side af mit ansigt. Og det krævede en del sting. Som 16-årig blev jeg skudt i hovedet med et oversavet jagtgevær, og har haft glasøje lige siden. Jeg hedder Torben Bohnhardt, 39 år, og dette er mine ar til skræk og advarsel. Kære Torben, du er 16 år gammel. Du har været hjemmefra siden du var 13, og du har fået nye venner. Og selvom dine venner er både 10 og 20 år ældre end dig selv, så har du aldrig følt dig tættere på nogen andre mennesker, hverken hjemme eller i skolen. Du ønsker mere end nogen anden at bevise, at du er loyal og hører til i den flok, som du endelig har fundet. Men kære Torben, når du først sætter dig ind i den bil, er der ingen vej tilbage. Og et nyt liv vil begynde fuld af smerte, vold og stoffer. Kære Torben, du er nu 27 år. Du sidder i statsfængsel, Kravsgaards Hede. Du har fået en dom for grov vold. Selvfølgelig synes du ikke, det er fedt. Men det er nu, du skal bruge muligheden til at stoppe op og se dig selv i spejlet. Hvor er du på vej hen? Og er det egentlig der, du har lyst til at ende? Din krop er ødelagt. Du har fyret den af med mange hårde stoffer. Og du er ikke den far for din datter, som du ønsker at være.